Caviola. Så. Bare slap af. Og se lige om lidt. Jeg ser. Ej, pas på far. Nu kommer der en sang. Nu kommer der monster. Pøllemonster. Jeg kan sige monster. Nej, så sig stop, monster. Stop monster. Så stopper det. Hun ser åndssvag ud. Hun er Derek? Jeg kan se det. Okay. Du må gerne filme mig, hvis du vil. Stop monster.